Pokémon Go Let's Play. Vi filmer på Rostus mobil, fordi jeg bliver nødt til at filme på min egen mobil. Jeg har ikke noget kamera desværre. Så hvad skal vi gøre i dag, Ros? Vi skal ud og finde Pokémon, så hatch hans æg. Når hans æg kommer, så må han ikke se, hvad han får, fordi så får han sikkert en Charmander. Men så ja. Det her det er Sebastians bedste Pokémon. Anden bedste, den er bare grimt, den prutter ud af de huller, den har. Det her det er Sebastians nutteste. Det er den her også. Og det er den her også. Hvad finder Nuttest? Charmander, Poliwag eller Squirtle? Jeg synes egentlig Poliwag. Poliwag. En 119 Rattata. Okay. Han har fået sit æg! Okay, Rus. Hvad med at løbe omkring? Det er en... Nej! En Caterpie på 105. Han udvikler sin Caterpie. Jeg ved ikke hvorfor. Du skal aldrig udvikle en Caterpie. Jeg ved det ikke. Det er ikke min. Nej. Det gør det ikke. Det har vi. Kæft, hvor du misser. Oh my god. Hvorfor ryster du ikke Pokéball?